For ellers er der ingen, der kan høre. Ja, tusind tak, fordi jeg måtte komme. Og hvis jeg ser lidt klatret ud, så er det, fordi jeg har siddet i en flyver siden ind på et eller andet tidspunkt i går, for at komme hertil. Jeg synes ikke, jeg kunne lade være med at sige ja til invitationen til at komme op og snakke for jer, fordi vi lærer rigtig meget af hinanden i de nordiske lande, specielt nyhedsafdelingerne, tror jeg. Og jeg vil sige med det samme, at jeg aner intet om, hvordan, jo det gør jeg lidt, hvordan NRK Nyheder bedriver sin journalistik. Og jeg kan sige, det er betydeligt bedre end de fleste andre steder, garanteret bedre end det, vi gør. Så det er ikke, fordi jeg kommer her og skal fortælle NRK og Alexander, hvordan nyhederne skal drives i Norge. Men det er måske nok en lidt atypisk snak om journalistik. Når man normalt snakker for i medievirksomheder, så handler det alt sammen om, det kan være i jeres tilfælde, I snakker meget, hvordan kan man undgå klager? Snakker i Newsroom, så handler det om, hvordan får man flere likes på Facebook, eller hvordan laver man hurtige historier, hvordan kan vi sætte hastigheden op, som om hastigheden er det vigtigste, hvordan kan man redigere på ny teknologi, eller hvordan kan man, nu får vi færre penge, hvad kan vi så gøre, hvordan kan vi klare et budget cut, eller hvordan kan vi lave en organisatorisk ændring. Det er som regel det, man snakker om. Det er det, jeg vil ikke snakke om overhovedet. Jeg vil snakke om nogle andre ting. Jeg vil snakke om kultur, jeg vil snakke om identitet. Og så skal jeg lige høre, kan I godt forstå, når jeg snakker dansk? Ja, men så det går jo ikke at snakke sagte. Så bliver jeg jo aldrig færdig. Men det her, så siger jeg til, så snakker vi bare på kinesisk eller på engelsk. Men det handler om, hvem vi er. Os, der er så heldige at leve af public service. Også hvorfor vi er her. Om den mening, vi skaber. Om vores rolle i vores samfund. Om der er en fremtid for public service. Det handler om dårlige journalistiske vaner, alle andre steder end i NRK, og muligvis om behovet for forandringer, at vi skal gøre noget andet. Hele det her, jeg skal snakke om i dag, det tager sit udgangspunkt i, at jeg har ville være journalist, siden jeg var 13 år. Og jeg kan huske, at jeg ville være journalist, fordi jeg gerne ville gøre noget godt for samfundet. Og sådan tror jeg, at de fleste af os, der er journalister, vi er gået ind i faget, fordi vi vil gøre noget godt. Vi vil fortælle vigtige historier, sådan så folk selv kan tage stilling. Man vil være til gavn for samfundet. Og i stigende omfang, så har jeg måtte erkende i min tid som skrivende og som reporter og som undersøgende journalist og redaktør, at jeg var primært til gavn for min egen karriere, og jeg var primært til gavn for mine kolleger og mine redaktører. Jeg var god til at vinkle historier, sådan så de blev læst op i radioen og Jyllandsposten, hvor jeg var chefredaktør eller journalist, kunne blive citeret. Så det var ligesom, jeg lavede journalistik for andre journalister, mere end jeg lavede journalistik for samfundet. Og nogle gange, så skal man have mod til at stille sig op foran spejlet og tage konsekvensen af det, man ser. Og det her, jeg vil snakke om i dag, det er i virkeligheden udtryk for min egen frustration over, hvordan jeg forvaltede mit fag. Og mit håb var, at jeg kunne ændre mig selv en lille smule. Kunne jeg ændre de folk, jeg arbejder sammen med? Kunne jeg ændre DR, nyheder, måske hele DR, kunne jeg være med til at ændre vores fag, så det får lidt mere respekt, og vi bliver lidt mere til gavn. Og jeg er sådan en lille tro, at det kan godt lade sig gøre. Men de eneste, som vi journalister vil lytte på, det er journalister. Og det er derfor, det er så svært for alle andre at kritisere, inklusive Kringkastningsrådet, fordi I har jo ikke forstand på journalistik, medmindre I er tidligere journalister, og så er I også tidligere, og derfor har I ikke forstand på, hvad det er, vi laver i dag. Og vi stonewaller, som det hedder på nynorsk, al kritik fra alle andre end fra journalister. Derfor skal ændringer i journalistens identitet, i newsrooms kultur, skal komme fra os selv. Og det skal komme af kærlighed til journalistik, ikke af had eller frustration. Opgaven for DR Nyheder, det er i virkeligheden at stille os selv det spørgsmål. Er vi til gavn for det danske samfund? For det er derfor, vi er der. Det er derfor, vi får penge. Det er derfor, vi kan opkræve licens. Det er, at vi skal være til gavn for det danske samfund. Og hvis vi ikke er det, ja, så bliver vi jo nødt til at kigge på det og lave det op. Jeg tror, der er behov for i de her år, hvor jeg ved ikke, om I har lagt mærke til, hvad der sker i Polen i øjeblikket. I Polen, der har en ny regering kommet til og har sagt, at de har fyret alle, der ikke har den samme opfattelse. De har fyret alle i public service stationer og ansætter nu kun
folk, som har den opfattelse af verden og Polen og Polens fremtid, som de selv har. Og det gælder ikke bare ledelsen, men det gælder også redaktører, og det gælder ned til den enkelte reporter. Og det kommer selvfølgelig ud fra en frustration over, hvordan tingens tilstand er, men også ud fra en ignorance om, hvad public service er for et demokrati. Den diskussion har man i Holland, man har den i Finland, man har den ikke så meget i Norge, fordi I er så dygtige, men man har den i stigende grad også i Danmark, man har den i Storbritannien, man har den mange, mange steder, hvor der findes public service, hvor rigtig mange siger, der er jo ikke rigtig brug for public service i en tid, hvor der jo er masser af markedet kan klare det hele. Jeg tror, at det er vigtigt, at to ting sker. At politikere forstår, at public service er et offentligt gode, som er stadig vigtigere, også i en digital fremtid, som altså er platformsneutral, og så det kræver uafhængighed og stabil funding for at kunne være til gavn for befolkningen også i fremtiden. Det er ikke det, der sker i de her år. Det er, at man skærer ned på det, og man lægger begrænsninger på, og man synes, og der er mange regeringer og parlamenter, som ikke kan se forskel på state funding og public funding. Altså man synes, det er ligesom statens eller regeringens organ, og derfor skal man også have lov til at blande sig. Men så bliver man utroværdig og afhængig i befolkningens øjne, og så bliver man ikke meningsfuld. Til gengæld så tror jeg, at vi har forsømt, og det betyder, at vi skal være dygtige til at forklare, hvorfor er det egentlig, der skal være public service? Hvad er den mening, vi skal skabe, uanset den platform, vi udkommer på? Og så skal vi tage det yderst alvorligt, hvad det er for et ansvar, vi har, fordi vi er finansieret på den måde, vi er ejet af alle borgere, sådan så at vi skal levere upartiske nyheder, og vi skal levere retvisende billeder af den verden, vi er sat til at dække. Og hvis vi ikke gør det, ja, så bliver vi nødt til at lave det om. Og det kan godt være, selvom nogen beskylder os for at være utroværdige og være alt for skæve, og de så har 10% ret, altså 90% fejl, så kunne vi prøve at lytte på de 10%, som de måske er ret i. Men det vi gør, det er, at vi stonewaller det hele og siger, at det hele er forkert. Og jeg tror ikke, det er sundt. Nu kommer jeg så lige fra Taiwan, hvor jeg var inviteret ud for at snakke for deres medieledelser, både kommercielle og private. Og det slår mig bare, da jeg sad i flyet på vej hjem og tænkte over, hvad var det egentlig, jeg havde oplevet. Det her meget, meget, jeg ved ikke, om I kender Taiwan eller har været der, meget, meget ung demokrati havde det første direkte valg i 1996 til præsidentposten. 23 millioner mennesker i Taiwan, de har 90 kommercielle satellitkanaler. 90 kommercielle kanaler. De har over 20 nyhedskanaler på fjernsyn. De har en public service kanal, men den har et meget, meget lavt budget. Og de har til gengæld også en share på 1,2% af det. Det er rædselsfuldt at kigge på det nyhedsbillede, man får på Taiwan, fordi det er udelukkende nogen, som laver det for at levere underholdning, og for at tiltrække seere, så larmer det mere og mere, og de har 110 ENG-biler kørende rundt i hovedstaden Taipei, for at komme først og komme før ambulancerne for at sende fra ulykkerne, for det er det, de synes nyhedsformidling er, for de skal være underholdende. Konsekvensen af sådan et sted, det er dårlig oplyst befolkning, forenklet offentlig debat og elendig nyhedsdækning, som konkurrerer på hastighed og underholdning. Og så har jeg to påstande med hjem fra Taiwan. Det ene er, markedet kan ikke levere public service alene. Det er en fejl, og det er ikke en ideologisk betragtning. Det er sådan, som verden ser ud. Markedet, hvis man er sat i verden for at tjene penge, så leverer man det, som man tror kan give flest klik, flest seere. Derfor bliver behovet for public service ikke mindre i fremtiden. Det bliver faktisk større. Fordi hvad binder ellers vores samfund sammen, hvis det ikke er den opgave, vi har? Jeg har skrevet en bog på engelsk, og der tog jeg til Hamburg for at snakke med et menneske, som jeg engang interviewede for mange år siden, Helmut Schmidt, tidligere forbundskansler i det gamle Vesttyskland, men udgiver til sin død af Die Zeit i Hamburg. Altså en mand, der ved noget om demokrati, noget om politik og også om journalistik. Og tog ned til ham for at høre, hvad hans holdning var til de her ting. Han var på det tidspunkt 95 år, og havde lige fået en ny kæreste. Hun var 80, så der er håb for alle. Helmut Schmidt sagde,
Og jeg synes, det er måske værd at lige bruge 30 sekunder ekstra på at fortælle, hvad han siger, fordi han døde sidste november. Han sagde, da jeg stillede ham spørgsmålet om demokratiets tilstand og mediernes tilstand og politiks tilstand lige nu, så siger han, demokratiet er en europæisk opfindelse. Det er også i selve konceptet om medier. Avisen bliver opfundet i Europa, radioen, tv, internet, computerne, forbindelsen mellem dem, er en vestlig opfindelse. Og demokrati og medier, ideen om det, har vi eksporteret til hele verden, altså også inklusiv Taiwan. Han siger, it ought to be good. Det burde være godt, men det er det ikke, siger han. For vi lever i dag i mediedemokratier. Det var lidt det, du var inde på. Vi lever i mediedemokratier, hvor medier har større indflydelse på samfundet end politikere. Og i mediedemokratier, der er politikere mere optaget af deres eget genvalg, end at løse befolkningernes udfordringer om 5 år. Derfor bruger politikere stadig mere tid på at tale ind i journalisternes nyhedskriterier. Og hvis vores nyhedskriterier er konflikter, drama, skurke og ofre, så kommer politik til at handle om drama, konflikt, skurke og ofre. Så bliver det et tabloidt billede af verden, vi får, og så bliver politik reduceret til tabloid. Og så siger han, det farlige ved mediedemokratier er, at de ikke producerer ledere, de producerer populister. Han nævnte så Silvio Berlusconi som det værste eksempel. Jeg er ikke i tvivl om, at hvis han havde levet et halvt år længere, så havde han nævnt en anden mand, nemlig ham her. Donald Trump, kan man spørge sig selv om, uden at tage stilling til, hvad hans politik er, hvis ellers nogen ved, hvad det er. Men Donald Trump er jo et eksempel på et menneske, som i demokrati nu står til at blive valgt. En af to mennesker, som skal stille op til det mægtigste embede i verden, i verdens største demokrati. Og man kan spørge, er det fordi hans idéer er bedre, eller hvor kommer det fra? Sandheden er, at Donald Trump er blevet medieeksponeret så meget mere end alle andre kandidater. Han har fået, i 2015 fik han mere medieeksponering af amerikanske medier, specielt tv, end alle demokratiske præsidentkandidater tilsammen. Hvis man gør det op i penge, så har han fået eksponering på amerikanske tv-kanaler for over 1 milliard dollars i 2015. Oven i sit kampagnebudget, hvilket forklarer, hvorfor han stort set ikke har brugt nogen penge på sin kampagne, fordi medierne vinkler, de elsker Donald Trump, fordi Donald Trump skaber konflikter, han skaber dramaer, han vinkler og deler hele verden op i skurke, mexikanerne kommer op og voldtager os alle sammen, eller ofre, I ofre, let's make America great again. Den måde at tænke politik på, og symbiose og forstå medier på, skaber populisme i dens værste afskygninger. Og det er sindssygt farligt. Og man kan sige, at det er Donald Trumps skyld? Nej, det er det jo i virkeligheden ikke. Det er jo vores mediekultur. Det er den måde, vi synes, hvad er en god historie, og en god historie er en dårlig historie. Det er det, vi har lært. Er der nogen af jer, der kan huske, hvad Darwin sagde? Darwin, kan I huske Darwin? Hvad sagde Darwin? Survival of the fittest. Ja, hvad betyder det på norsk? Prøv at oversætte det til norsk. Hvad? Den stærkeste olie? Ja, det er nemlig det. Fordi vi tror, og det er specielt noget, som vi tror i vores kringkastningsverden. Vi tror, at Darwin sagde den stærkeste overlever. For det første, så var det Spencer og ikke Darwin, der sagde survival of the fittest. Men skidt vær med det. Men pointen med Darwin var jo præcis ikke, at den stærkeste overlever. Hans pointe var, at dinosaurusen døde. Så det var, som det blev sagt hernede fra, de arter, der er bedst egnet til at tilpasse sig ændringer i det omgivende samfund, overlever. Ikke den stærkeste. Det er ikke dem, som har det største nyhedsbudget, eller det største kringkastningsbudget, eller fleste seere sidste år, der klarer sig. Det er dem, som er i stand til at tilpasse sig så meget. Vi har mistet monopolet. Og det er jo sådan, hvis der sker mere uden for vinduerne, end inden for vinduerne i vores organisationer, så ender vi med at få et problem. Og vi behøver ikke at bruge meget tid på at snakke om alt det, der sker, ændringerne i folks vaner. Det er meget, meget voldsomt. Vi har mistet monopolet som fag på, hvad de eneste, der kan fortælle historier til alle.
Og det er den største ændring, der er sket i Alexanders og min journalists tid. Det er, at vi ikke længere har monopol, hverken heller ikke lovgivningsmæssigt, men vi har det ikke i praksis. Alle kan fortælle historier til alle og gøre det. Så man kan sige, at det her, det handler om, det er, om vi er forandringsparate. Det her, det er min søns radio. Han kommer ikke til at lytte til radio på samme måde, som jeg har gjort. Det her, det er min datters fjernsyn, hendes liv, hendes kalender, hendes bog, alting. Hun kommer aldrig til, at hun er 25, hun kommer aldrig til at leve et liv, hvor hun trykker på en knap på et bestemt tidspunkt og siger, ah, nu vil jeg gerne vide noget. Hvad må de have til mig lige nu? Hvis hun vil se en serie, hvis hun vil have nogle nyheder, hvis hun vil have nogle oplysninger, så leder hun efter dem, og så finder hun dem selv. Og hun gider ikke at vente på, at DR eller TV2 køber den serie, som hun har lyst til at se. Hun finder den selv. Hun bor i en ejendom, hvor der er 18 unge under 30 år. Der er ikke en af dem, der har et fjernsyn. Og det er min svigerfars fjernsyn. Da vi pakkede det ud, det gamle gik i stykker, så sad han, mens han sad, og han sad med sine 3D-briller. Han havde set sig fint, og jeg sad der, og jeg ville have købt et fjernsyn med en knap, der hed DR, men det fandtes ikke. Man kunne få smart TV's, og det var så det der, da det billede, der kom op, så sad han med sin fjernbetjening og trykkede på det, på et, for det var han vant til, for så kom DR, og så sagde han, hvor er DR? Så sagde jeg lige et øjeblik, og vi var der ikke. Men til gengæld havde han fået 1500 andre tilbud ind. Han holdt meget af, han er lige død, han holdt meget af giraffer. Han fandt gudhjælp med en kanal, der ikke lavede andet end at sende programmer om giraffer. Så det kunne han så sidde og kigge på. Børnebørnene, som kommer på besøg, de gik så over, de sad ikke og ventede på, at DR sendte et eller andet bestemt. De gik på Netflix og fandt de historier, som de selv ville, og som de kunne finde. Og svigermor, hun interesserede sig meget for Downton Abbey, eller hvad det kunne være, og fandt så den BBC-kanal, eller på den BBC-player, eller på Netflix, eller hvor hun ellers kunne finde, hvad hun havde lyst til at se. Min pointe er, teknologi ændrer vaner. Og alt det, som Dagbladet har oplevet, Jyllandsposten oplevet, på hele printændringen, som tog så lang tid, fordi teknologien ikke var på plads, det kommer til at gå endnu hurtigere nu, fordi teknologien er på plads, systemet er på plads, bredbåndsforbindelserne er på plads på fjernsyn. Så det kan godt være, at vi synes, det går meget godt lige nu, hvis vi kigger overfladisk betragtet på det. Det gør det også, for det er 2/3 af dem, der ser TV-avisen om aftenen, de er over 55 i Danmark. Og når andelen af TV-sendingen ikke falder så meget i Norge og Danmark, som den gør mange andre steder, så er det jo fordi pensionisterne, de ser endnu mere fjernsyn, end de gjorde før, hvorimod vi ikke får fat på de unge. Så vi skal ud og finde dem på anden måde. Det her, det rammer også lande, og ikke bare medievirksomheder, den teknologiske udvikling. Da Finland blev downgraded, så sagde statsministeren, det er ikke min skyld, det er på grund af Apple. Den finske økonomi gik af pommeren til, og det var så fordi, at som han sagde, iPhone killed Nokia, and now the iPad is killing the paper industry of Finland. Så det sker noget. Mediekrise, det vil jeg ikke sige så meget om. Jeg vil bare sige, det der er afgørende for os, det er, at vi begynder at diskutere med hinanden, hvad er behovet? Hvad er folks behov? Altså ikke vores behov, men deres behov derude. Så amerikanerne siger det, people don't need banks, but they do need banking. People don't need CDs, or downloads, they do need music. People don't need media, but they do need journalism. Den krise, vi er i, handler ikke så meget om, at folk ikke har brug for journalister til at validere, kuratere, facilitere, men en finansieringsmodel, som er skrevet, fordi Google og Facebook tager hele indtjeningen. Så vi skal kigge på, hvilken branche vi er i, og vi kan måske lære af Starbucks. Jeg var lige på Starbucks i morges. Har I været på Starbucks for nylig? Findes det i Norge? Ja, det gør det. Det er verdens mest succesfulde cafékæde. Er Starbucks, serverer de bedre kaffe end alle andre steder? Nej, ikke rigtig, vel? Men så er den billigere, ikke også? Nej, det er den heller ikke, vel? Den er faktisk meget dyrere. Hvordan kan de lade sig gøre at være ikke bedre og ikke billigere og alligevel succesfuld? Fordi de har forstået en ting, som ingen andre cafékæder har forstået. Man kan få kaffe alle vegne, ved de godt. Så man går ikke på Starbucks for at få kaffe, man går på Starbucks for at få en pause fra sit stressede storbyliv.
We are not in the coffee business serving people. We are in the people business serving coffee. Og hvis vi er rigtig kloge, så finder vi ud af, vi er ikke i tv-branchen. Vi er heller ikke i radiobranchen eller internetbranchen. Vi er måske i nordmændsbranchen og skal binde det her land sammen. Vi er historiefortæller, verdens næstældste erhverv. Det er det, der er forbudt i Sverige, men det er der så meget, der er. Det nye er, at vores historie skal være bedre end deres. Og derfor skal vi bruge rigtig lang tid på at diskutere, hvad er opgaven for os. Hos os, der har vi sagt, når jeg skal forsøge at forklare, hvad det er nyheds opgave er, så skal vi være en autoritet i en tid, hvor der ikke er nogen autoriteter tilbage. Vi skal binde Danmark sammen ved at fortælle alle danskere historier om hinanden, fordi der er ikke andre, der gør. Og hvis man ikke ved noget om hinanden, så er man ligeglad med hinanden. Og hvis man er ligeglad med hinanden, så er der ingen solidaritet. Hvis der ingen solidaritet er, så er der ikke noget samfund. Derfor er det så vigtigt. Vi skal styrke demokrati og sammenhængskraft ved at gøre danskerne klogere, så de selv kan tage stilling. Og så skal vi facilitere en debat om et bedre i morgen. Det er det, der er vores opgave. Og dertil, så skal vi altså prøve at finde ud af, hvad er konstruktive nyheder? Hvad er det, der er meningen med alt det her? Og hvad er det så, folk siger? Du sagde det i din indledning. Hvad er det, folk siger til os? De siger, hvorfor er I så negative? Det her, det er vores kulturminister. Han siger, at pressen har sænket en dyne af stupiditet ned over menneskeheden. Det er der alt andet lige en kritik, der er værd til at føle på. Direktører siger, lige nu er journalistik det største problem i dansk demokrati. Og folk stiller os det spørgsmål, som alle os, der journalister, har hørt. De siger, når de hører, vi journalister, så siger de, hvorfor er I så negative? Og så begynder vi at snakke, så begynder vi at forklare, at vi er ikke negative, vi er bare journalister, og det er det, vi journalister gør. Og hold din kæft, du har ikke forstand på journalistik, og nu skal jeg fortælle dig, hvad vores opgave er. Men vi er meget dårlige til at høre efter. Hvis vi hørte efter, så ville vi se sådan noget som denne her, en undersøgelse af befolkningens tillid til forskellige professioner i Danmark. Jeg ved ikke, om I laver sådan noget i Norge, og hvor I ligger, men sygeplejerske læger ligger i toppen, og hernede i bunden, der har vi altså spindoktorer, politikere, bilhandlere, journalister og ejendomsmæglere. Og taxichauffører ligger over. Så vi ligger hernede og siger til hinanden, vi er i troværdighedsbranchen. Hvorfor stoler folk ikke på politikere? Det gør de ikke, fordi de synes, der er et gab mellem det, politikere siger, og det, de leverer. På samme måde, hvorfor opfatter folk, at der stoler de ikke på os som fag? Ja, det er fordi, de opfatter, der er et gab mellem det, de lover og det, vi leverer. Vi siger, vi giver dem sandheden, men de synes, at der er for meget journalistik, der bygger på andre motiver. Nu kommer der en påstand. Min påstand er, at journalistikken er blevet bortført af kyniske mediekøbmænd, der går mere op i bundlinjen end byline. Handelshøjskole logik. Folk, som synes, at det, vi kan måle, det bliver målet. Og som fokuserer på klik, hastighed, budgetdecimal og kvantitet, i stedet for at fokusere på mening. Så er journalistik blevet bortført af aktivister forklædt som reportere, folk der er gået ind i vores fag, ikke for at gøre folk klogere, så de selv kan tage stilling, men for at bruge medierne til at få folk til at mene det samme som dem selv. Det er ikke journalistik, det er politik eller aktivisme. Og vi har været alt for dårlige, nu taler jeg ikke om NRK, jeg taler om os og resten af verden, journalistverden. Vi har været alt for dårlige til at sige, det holder du op med, for ellers skal du ikke være her. Slet ikke i public service virksomheder. Og så er journalistikken blevet bortført af hypotesejournalister, en arbejdsmetode, hvor man leder efter en bekræftelse på den vinkel, man har på forhånd, og som hæder nuancer, og som er mere optaget af ikke at blive afsløret noget forkert, end om man billedet er rigtigt. Og så kunne jeg sige en masse om alt det her. Det handler om at se verden med begge øjne, og svare på spørgsmålet, hvad er journalistik? Det der, det er Woodward og Bernstein, og engang inviterede jeg ham til at komme til Jyllandsposten og fortælle os, hvad det var, journalistik kunne. Han sagde en fantastisk ting. Han sagde, journalism is not stenography. Journalism is the best obtainable version of the truth. Det synes jeg er den bedste definition på journalistik. Der er ikke noget, der hedder the truth, men den bedst opnåelige version. Se verden med begge øjne. Se det gode, se det dårlige. Præsentere det. Og så kom det tidspunkt, hvor jeg virkelig stod foran spejlet, var, da jeg havde været ansat i DR et års tid. Jeg har været der nu i 9 år, og jeg kom hjem sådan en fredag aften. I kender fredag aften. Man kommer hjem og arbejder en lang, helt lang uge, og så kommer man hjem, og konen er nedringet, og børnene er vandkæmmet, og der er rødvin i glasset, og der er slik i skålen, og der er en film bagefter, og nu er det weekend, og det bliver helt fantastisk. Vi skal lige se nyhederne først for at se the best obtainable version of the truth, for det er jo det, almindelige mennesker gør, for ligesom
Så er man jo klædt på, så får vi at vide, hvad der er sket i dag. Det er et retvisende billede af verden. TV-avisen den dag, den så sådan her ud. Velkommen til TV-avisen, der er terrortrusler mod Danmark. Der er en skudepisode i København. Der er nye regionale tog, som ikke bliver leveret til tiden. De er fra Italien, så hvad havde de regnet med? De unge piger, de får nu en ny form for livmoderhalskræft. Der er en strejke på Fyn. Og så er der en kvinde, der er blevet sexmishandlet i et skur i Sverige. Vi har billederne af skuret. Der er en krise i det socialdemokratiske parti inden deres årlige kongres. Der er en gammel mand, der gerne vil lede USA. Et USA i krise. Og så er der en stor retssag med et flystyrt med et par hundrede omkomne. Og så er der nogle nordkoreanere, som gør gymnastik, undertrykte nordkoreanere. Og så har vi en kæmpe edderkop i Liverpool, som skaber frygt. Og så er der jo ved at regnvejret fortsætter. Tak for i aften. Og så tager jeg og tænkte, hvad er det her? Og gik tilbage, fordi man kan jo optage sin udsendelse. Så gik jeg tilbage og så alle de her. Og hvis man ser på dem, der er ingen af de historier, som ikke passer ind i almindelige nyhedskriterier. Det er nyt. Det er på en eller anden måde også væsentligt. Og det er sådan nyheder ser ud jo. Det er sådan, vi gør. Men er det et retvisende billede af verden? Så begyndte jeg at kigge på andre medier. Jeg begyndte at kigge på mine egne udsendelser med andre øjne. Og det viser, at det her det er en verdensomspændende epidemi. En særlig måde at se verden på. Det er sådan, vi synes, nyheder er. BBC, som jeg var over at snakke med for en måned siden, bare to. I kan se, hvad det er for nogle, hvad det er for nogle ord, som står på deres site her. Det handler alt sammen om ulykker og kriser og ting, der ikke virker. Og sådan er det og det hele. Det her, det er i Frankrig, bare en enkelt dag, så det samme. Hej. Du skal ikke blive sur. Nej. Jeg er snart færdig. Nå, det er godt. Det er godt. Nej, bare for at se, hvad er det, vi giver priser i vores fag? Hvis man bare tager pressefotografier. Prøv at se, hvad det er for nogle billeder, der vandt sidste år. Well, det er fantastisk lækre billeder af ulykker. Det er da virkelig flot. Og det er jo ikke, fordi de ikke er væsentlige historier, men det er det, som alle fotografer tilstræber, det er at vinde det her, ved at tage sådan nogle billeder her. Pulitzer-prisen, som er den fineste pris i USA. Prøv at se, hvad det er for nogle ord. Bare på General News Reporting-kategorien, dem, der var nomineret her i 2015, hvad det er for nogle ting. Det er den type historier, som vi synes er fin journalistik. Og jeg siger ikke, at det er dårlig journalistik. Jeg siger, at hvis vi alle sammen stræber efter, at alle historier skal se sådan ud, giver vi så et retvisende billede. Journalistik er et filter mellem virkeligheden og opfattelsen af virkeligheden. Så derfor så er det jo ikke så godt, hvis opfattelsen af virkeligheden er forkert. Og spørgsmålet er, om vi er så optaget i vores fag af at lede efter hullerne i osten, at vi glemmer at fortælle om osten. Er vi så optaget af at lede efter håret i suppen, at vi glemmer at rapportere om suppen? Jeg var inde og snakke for et meget, meget udmærket Christian Science Monitor, kristeligt dagblad i København. Sådan et meget seriøst og ordentligt dagblad. De ville gerne høre noget om det her. Jeg googlede så deres navn, kristeligt dagblad, og ordet sorg. Hvad hedder det på norsk? Sorg? Sorg? Ja, det forstår jeg. Der var rigtig mange hits på det. Og så tog jeg Kristelig Dagblad og glæde. Ja, kristendom, det troede jeg handlede om genopstandelsen og noget, der var godt, men de skrev dobbelt så meget om sorg, end de skrev om glæde. Og det tror jeg ikke er atypisk for nyhedsmedier, at det er sådan, vi ser verden. Det påvirker den måde, vi ser verden på. Hvis jeg lige siger ordet Afrika, hvad tænker I så? Prøv at sige nogle ord. Hvad tænker I? Afrika, siger jeg. Ja, mere. Ja, sådan der. Og lidt AIDS, ikke? Det er den måde, vi ser Afrika på. Det skaber billeder ind i hovedet på folk, og det er også det, som politikere træffer beslutninger på baggrund af. Inklusive unge afrikanere, der flygter til Europa, fordi de godt vil have et bedre liv. De læser nemlig afrikanske aviser, ser afrikansk tv, som er inspireret af den måde, vi ser verden på, og de fortæller kun om alt det dårlige, der er i Afrika. Sandheden er, at det aldrig er gået bedre i Afrika, end det har nu. Hans Rosling, han har engang sagt, news media focus so much on the bad example that the public gets a totally wrong picture. Life in Africa is improving rapidly. Andelen af fattige i Afrika er faldet til det halve siden 1990.
Andelen af folk i verden, der har adgang til rent drikkevand, er nu 93%. Andelen af børn, der går i skole i Afrika, er over 90%. Det er et helt andet billede. Det er ikke, fordi der ikke er sult nogen steder, men vi skynder os at sende TV-hold ned de steder, og sender kun fra de steder, hvor der er sult. Men vi tager aldrig til Rwanda for at lave historien om, at Rwandas BNP-stigning den er højere end Kinas. Fordi det er vi ikke tid til, for så er der et andet sted, vi skal sende vores kamerahånd hen. Ham her lever af at lave billeder i hele verden, eller analyser i hele verden af medieindhold, og han siger, negativities and illness caught by even serious newspapers, magazine, at least not TV news broadcasters all over the world. The problem is not that the numbers are wrong, the problem is that the picture gets wrong. The picture gets wrong. Hvis vi så tager det her, en undersøgelse i hele verden af opfattelsen, det lyseblå, det er, hvordan det reelle tal er. Det er rigtigt, det folk tror, det er ude til højre. Så hvis man tager franskmændene, en repræsentativ del af det franske befolkning, de tror altså, at ud af 100 franskmænd, så er de 31% af dem muslimer. Det rigtige tal, det er 8%. Det er altså gabet mellem reality og perception of reality. Hvor kommer det fra? Italienerne tror, at arbejdsløsheden, som i Italien reelt er 12%, hvilket er meget, men de dumme italienere, på grund af dumme medier, tror, at næsten halvdelen af italienerne er arbejdsløse. Er det ikke langt ud? Hvis man tager amerikanerne, så tror, hvis man spørger amerikanerne, hvor stor procentdel af piger mellem 13 og 19 år bliver gravide, altså det, der hedder teenage pregnancy, så tror amerikanerne, at hver fjerde teenager i USA bliver gravid. Det rigtige tal er 3%. Hvor kommer det fra, hvis det ikke er på grund af mediernes overfokusering på Donald Trump, overfokusering på problemer? Ikke at vi skal ignorere problemerne, men vi skal da give dem et perspektiv og fortælle et retvisende billede af det. Bill Gates siger, bad dramatic news is easy for reporters to cover in newspapers and TV. Good news, however, happens in slow motion and without drama. Countries become richer, but it's difficult to show in pictures. People's health improves, but nobody invites to a press conference about the children who did not die from malaria. Jeg tror, vi er kommet til at bytte rundt i journalistik mellem det, der er mål og det, der er middel. Vi har troet, at det, der var vores opgave, det var at være kritisk. Målet med journalistik er ikke at være kritisk. Det er muligvis det vigtigste redskab til at lave ordentlig journalistik. Men målet er at gøre folk klogere, give them the best obtainable version of the truth, ikke at være kritisk i sig selv. Men jeg har været så bange for at blive beskyldt, og mine kolleger så bange for at blive beskyldt for at være mikrofonholder, at vi kompenserer ved at være næsten aggressiv i vores måde at se verden på. Hvis jeg lige må skynde mig ned til det sidste her. Bare for at sige, hvad det er, vi gør. Vi har sagt til hinanden, at vores opgave ikke er at sprede mørke, det er at kaste lys. Vi skal samle, det er vores mission, oplyse og udfordre. Det er det, der er vores opgave. For at kunne gøre det, så siger vi, at vi skal være troværdige, vi skal vide, hvad vi snakker om, vi skal være upartiske, vi skal være vidende, vi skal være tilgængelige, så skal vi være kritiske. Det er rigtig vigtigt at være kritisk, men vi skal også være konstruktive. Man kan sige, at vi er uddannet til på journalistuddannelserne at svare på spørgsmålene, hvad og hvornår. Det er det, man gør, når man laver breaking news og reporting live. Undersøgende journalistik svarer på spørgsmålene, hvorfor og hvem. Det, jeg taler om her, det er at supplere med spørgsmålene, hvad nu og hvordan. Hvis vi svarer på de spørgsmål, så får vi nogle andre svar, end vi har gjort før. Da jeg var chefredaktør og journalist på en avis, der handlede nyheder om i går på grund af teknologi. Så trykkede vi det i dagens avis. Så kom CNN og ændrede det, og ændrede hele konceptet og tankegangen i newsrooms i hele verden, om hvad journalistik handlede om. Det handlede om at være hurtig, komme først. Kan vi være hurtigere end Twitter? Og er det vigtigt, at vi kommer 30 sekunder før nogle andre? Jeg siger ikke, det ikke er vigtigt at være hurtigt, for det er det for en moderne. Ellers er man ikke troværdig. Men min påstand er, at nyheder også kan fokusere på i morgen. Konstruktive nyheder er inspiration til løsninger på fællesskabets udfordringer. Et supplement til normale lydskriterier,
Der er brug for løsninger, historier, inspiration, der giver håb og engagement i stedet for frygt og empati. Konstruktive historier er muligheder og mennesker, der gør noget, vi andre måske kan lære af. Og nej, for at sige det, og slut med det måske. Visionen er ikke at tage tænderne ud på den kritiske journalistik. Hold op med at være vagthund. Det er ikke visionen. Vi skal være vagthund, for hvem er det ellers? Det er heller ikke en drøm om TV Glad, eller sådan en nordkoreansk måde at se nyhedsjournalistik på, hvor man ignorerer alt det, som er grimt, og kun viser verden som et lallende sted. Det er heller ikke søde små historier om brandmænd, der hiver katte ned fra hustage eller høje træer, eller andre dumme katte fra YouTube, hvor katte, der kører på skateboard. Sådan nogle fascinationshistorier, som folk kan grine af, som ligesom kan bløde det andet op. Jeg taler om vigtige samfundsemner, som vi kan tage op og facilitere en debat, inspirere. Og hvis jeg må slutte med bare et eksempel. Vi har lavet i DR, for jeg har talt 60 historier om busser rundt omkring i Danmark, busselskaber, som kører med underskud, fordi folk ikke gider at køre med bus. Og så kan vi jo lave flere historier om det. Så sætter de så billetprisen op, fordi de ikke tjener penge nok, og skærer i servicen, og så håber de, at der er flere, der vil tage bussen derefter. Det er der jo ikke, men så kan vi lave flere historier om dumme busselskaber. Indtil der så var en, for det er jo spørgsmålet, hvordan vi tænker, at der er en reporter på vores redaktion, der siger, kunne det ikke være sjovt, hvis der fandtes bare et busselskab i Danmark, der tjener penge? Hvad gør de? Og så gik hun i gang med at lede efter den, og fandt den der bus, det busselskab. Og hvad havde de gjort? De havde sendt alle chaufførerne på kursus, og lært dem, at I er i servicebranchen. Det var der aldrig nogen, der havde fortalt dem. Det er måske meget godt det at smile. Det er måske meget godt det at lade være at lukke dørene, mens bussen kører på passagerer. Det er måske meget godt det at rydde op i bussen. Det er måske meget godt det, at busselskabet sørger for, at de har tid til at komme fra A til B, så de kan komme til tiden. Og hvad nu, hvis vi introducerer fri kaffe og fri wifi i bussen, og lader være at sætte billetprisen op? Hvad sker der så? Og det, der skete, var, at folk begyndte at tage bussen. Der var ingen dramaer, der var ingen konflikter, der var ingen skurke, der var ingen ofre. Var det en god historie? Ja, det var en god historie, fordi nyheder er afvigelser fra normalbilledet. Så når normalbilledet er, at det er godt nok skidt det hele, så er det en god historie at lede efter noget andet. Så når vi laver historier om læger, der ikke gider at flytte til Vestdanmark, og folk begynder at dø, fordi der ingen læger er, for de gider ikke at bo der, så tænker vi, Hvordan kan vi inspirere til debatten om det? Fordi når vi inviterer politikere i studiet, så siger de bare, at det er kommunernes skyld, eller det er min forgængers skyld, eller lægerne er også dumme, eller... Men det fører ikke til noget som helst. Så vi tog til Norge og rejste til Tromsø, fordi vi kiggede på Norge. Hold kæft, der er langt deroppe. Hvordan får man folk til at flytte til Tromsø? Og så lavede vi historien om, at i Tromsø havde man haft samme problem for 7 år siden, at der var ingen læger, der gad at bo i Tromsø. Og så havde man gjort noget. Man havde ændret incitamentstruktur. Man havde gjort noget, at man kunne betale mindre tilbage på sit lån, eller planer for, at ægtefællen også kunne få arbejde. Eller en masse initiativer, som gjorde, at nu flyttede flere læger til Nord-Norge, til gavn for folk, der var syge i Nord-Norge. Ikke fordi det var det, der var løsningen, for det skal vi jo ikke blande os i. Men vi kan inspirere, og vi ændrede den offentlige debat i Danmark ved at trække et eksempel ned, som ingen kendte til. Og det er det, konstruktive nyheder handler om. At hæve niveauet i debatten. Vores konkurrent TV2, da der var valg sidste gang, de inviterede til den afsluttende partilederrunde i en stadionhal, hvor alle politikere blev inviteret op i en boksering, og alle dem, der stemte socialdemokratisk og til venstre for det, de skulle have røde t-shirts på, og alle de andre skulle have blå t-shirt på, og der var halvnøgne damer og sådan nogle pomponger, og så var der høj musik, og så var der røg og damp, og så var der en klokke, som den meget kendte studievært skulle slå på, hvis nogen snakkede mere end 30 sekunder. Da de introducerede det, så var der nogen hos os, der sagde, vi bliver nødt til at gøre nogenlunde det samme, fordi det der, det er jo fremtiden, det vil jeg få rigtig mange til at se det, hvor vi sagde til hinanden, nej, det er ikke vores opgave som public service. Hvis politik bliver reduceret til boksning, hvis vi faciliterer det som en boksekamp, så bliver politik boksning. Det er ikke vores opgave, så vi introducerede det, vi kalder demokratiets aften i vores koncertsal, hvis I har været der. Det er Danmarks dyreste forsamlingshus. Men man kan ikke være et dumt svin derinde. Man skal række hånden op, hvis man vil svare. Og vi fik pigekoret til at komme og synge, i Danmark er jeg født, her har jeg hjemme, og jeg ved ikke hvad. Og introducerede
problemer, som folk i Danmark havde, og de var så inviteret ind i salen, og så skulle de diskutere, hvad havde de idéer til at gøre noget ved de problemer. Det er jo derfor, vi gerne vil vælge politikere. Det er fordi, vi vil godt have nogle bud på, hvordan man kan løse det. Det er det, politik handler om. Politik handler om i morgen. Men den måde, vi faciliterer det på i medierne meget ofte, så kommer politik til at handle om lige nu eller om i går. Og det er ikke rigtig godt. Vi havde et program, som hedder Kontant. Her er en skurk. Her er hans offer. Nu bruger vi 20 minutter til at jagte ham, og så nakker vi ham de sidste 3 minutter i et direkte interview. Det er den måde, man skabte succes på. Der var et skurk, der var et offer, og så viste man, hvor god vi var. Da vi skulle lave det om og lave et andet magasin, så lavede vi et madmagasin, hvor nøgleordet var nysgerrighed. Hedder det det på norsk? Man er nysgerrig. Det er jo det, vi skal være som journalister. Men det var en helt anden måde. I stedet for, at det hele var delt op på forhånd, hvem der var skurk og hvem der var offer, så siger vi, nu vil vi gerne fortælle dig noget om citroner. Skal du købe de her citroner, som er fine og skinnende og store, eller skal du købe de her økologiske citroner, som er lidt grønne? Hvordan er de produceret? Hvordan er de produceret? Er det der voks derpå, er det farligt? Nej, det er det faktisk ikke. Vil du spise voks? Det må du selv om. Men vi har ikke taget stilling til, hvad du skal mene. Og folk sagde på forhånd, det der, det vil folk ikke se. Fordi vi er vant til, at der skal være en vinkel af noget godt, noget skidt. Det magasin her er et af de mest sete magasiner, vi har i dag. Virker det her? 93% af danskerne, de ser nu noget for os. Det skal man jo ikke prale af til jer, fordi I har jo, det er jo Nordkorea, man kommer til i Norge. Men vi er nu også det mest troværdige nyhedsbrands. Det er I også, det ved jeg. Vi er nu de største nyhedsudsendelser. Og selv vores radio er gået op, og vi er nummer et på mobil, og det går meget godt. Det her, det er ved at sprede sig, den her måde at tænke på, hvor det viser sig, at det ikke bare er godt for demokrati og for den offentlige debat, det er faktisk også godt for bundlinjen, hvis man er et kommercielt medie. Man får faktisk flere til at se det. EBU siger nu, det her, det answers the question of why public service media quality journalism matters to society. It gives our news a clear purpose. Flere forskellige tager det til sig. Huffington Post er en af dem, blevet verdens mest succesfulde nyhedsmedie. Og deres chef siger, at det her projekt, den her måde at se journalistik på, er en af hovedårsagerne til, at det er gået så godt for dem. Folk, de deler den type historie meget mere på sociale medier, end alle andre historier. Og de tjener penge på det. Belgien har taget det til sig og siger, at det her er rigtig godt. Jeg ved, I gør det i Norge. De gør det også i Sverige. Har taget til sig. Anna Lagerkrantz, hun siger, I believe the time is right for change in journalism. Constructive news must not be mistaken to be irrelevant or sleek news. It does work. Regionale aviser i Danmark er begyndt at tage det til sig, og er de eneste aviser, der ikke for alvor går tilbage. BBC News har lige i sidste måned besluttet at tage det til sig. Det de kalder solution-focused journalism, med en kæmpe undersøgelse, som ligger til grund for det, som primært viser, at dem, der især efterlyser det her, det er kvinder, og så er det unge. Og så er der skrevet en bog, den skulle også komme på tysk, og nu kommer den på kinesisk. Og så slutte med at sige, constructive news, det er ligesom teenage sex. Alle tror, at alle andre gør det. De få, som gør det, er ikke ret gode til det. Men vi praler meget. Og til gengæld, så kan vi ikke vente med at øve os, fordi det er sådan set ret sjovt. Tak skal I have. Ja, hjertelig takk. Det er en lise å høre på deg. Kanskje spesielt fordi du snakker om noe som de fleste aktive mediefolk snakker mindre og mindre om. Fordi de snakker mer og mer om det du startet med å si at du ikke ville snakke om. Og det skal du ha takk for. Vi snakker mer om først og fremst om samfunnsansvaret når vi skal rettferdiggjøre våre privilegier. Så det var veldig godt å høre. Nå er jeg spent.